YouTube. I dag vil jeg fortælle jer, hvordan man bruger viewhack til YouTube. Bare gør ligesom mig, og så jeg skal nok prøve at forklare, hvordan jeg gør, imens jeg gør det. Først så gør I lige sådan her henover, og I skal selvfølgelig være inde på en Google Chrome browser. Så trykker I vis detaljer om elementet, og så kommer der så detaljerne frem. Så trykker du der, hvor der står hvor mange views du har. Så skriver jeg lige 30.000. Ja. Og så går du lige ud af det. Så står der 30.000. Du kan også godt gøre det med kan lide. Så gør du bare det samme. Og så står den hernede. Hvor mange der skriver jeg 9 millioner eller sådan noget. 900 millioner. Og så kigger vi lige. Prøv at se. 900 millioner. Det er mere end Gangnam Style. Så det er meget fedt. Ja. Vi ses. Håber at du fik noget ud af det.